som er uafhængig af politiske og sociale forhold. Og et symbol på en fædrelandskærlighed, som for rigtig mange af os, bevidst eller ubevidst, er lige så ubetinget som kærligheden til vores børn. For vi ved, at der findes lande med bedre klima end vores. Vi ved, at der findes lande med højere bjerge end vores. Og vi ved, at der findes lande med lavere skat end vores. Men der findes ikke andre lande, som er vores. Og det ene faktum, at Danmark er vores land, at det er her, vi er født, at det er her, vi har hjemme, og at det er herfra, vores verden går. Det er for mig at se roden til den kærlighed, den respekt og den ærefrygt, som vi lærer for vores land og for vores flag. Som barn tilbragte jeg de fleste af mine sommer på havet i en båd. Jeg gik i første klasse, da mine forældre købte en lille sejlbåd, og min søster, som sidder hernede foran, og jeg lærte hurtigt at forstå, at sommer i vores familie var lige med evig skift mellem bikini og saltvandsfugtigt regntøj, mellem grillet friskfanget fisk og dåsemad tilberedt på bådens primitive komfur i høj sø, fordi vejret forhindrede os i at komme i havn i tide. Og ikke mindst var sommer lige med nye muligheder for nye kammerater og ny krabbefangst i nye havne flere gange om ugen. Men uanset hvor omskiftelig tilværelsen på båden var, så var der én ting, som ikke stod til at ændre. Første mand på dæk om morgenen hang Dannebrog op. Og inden solen gik ned om aftenen, blev Dannebrog igen rullet fint sammen og hængt tilbage i kahytten. Vores flag blev behandlet med en respekt og en ærefrygt, som rækker langt ud over det stykke klæde i rødt og hvidt, som vi objektivt set hang ud om morgenen og lagde på plads om aftenen. En respekt, som bunder i en fædrelandskærlighed, der er baseret på vores fælles sprog, vores fælles kultur, vores fælles traditioner og vores fælles historie. Og det er med den fædrelandskærlighed i hjertet, at jeg på min drenges fødselsdag spreder små malede træflag ud på dugen og sætter små papirflag i deres fødselsdagsbunder. Det er med den fædrelandskærlighed i hjertet, at jeg hænger ranker af Dannebrogsflag på familiens juletræ hvert år til jul. Og det var med den fædrelandskærlighed i hjertet, at jeg sidst i marts måned, efter at have løbet 17 km på mit allerførste halvmarathon nogensinde, blev bogstaveligt talt rørt til tårer, da jeg drejede ned ad Frederiksberg Allé og oplevede Dannebro hænge ud over gaden på en helt fantastisk vis. Når Dannebro drejer i vinden, så er det vores ret at være stolte af at være dansk. Men danskheden er ikke universel. Vi er alene i verden. Den danske historie, den danske kultur og de danske traditioner er derfor alene vores ansvar. Der findes ikke nogen andre lande eller andre kulturer, som kan passe på dem for os. Vi har derfor en forpligtelse til at værne om alt det, som vi er stolte af. Men ligesom det er vores ret at passe på det, som vi glædes over, så er det også vores pligt at respektere, at andre lande og andre kulturer og andre skikke, som de glædes over. Når vi hejser Dannebrog, bør det derfor minde os om, at fædrelandskærlighed i sin smukkeste form indebærer en stolthed og en ærefrygt for alt, hvad vi har kendt. Men at selv samme fædrelandskærlighed bør indebære at rumme en respekt for andre landes kulturer og traditioner og for deres glæde ved netop det, som er særligt hos dem. Kulturer, som vi indimellem finder for fremmede til at forstå, men også kulturer, som beriger os med ny viden og nye muligheder. Danmark har altid været et land, som evnede at skue ud og lære af de allerbedste. Men vi har også altid formået at sætte den nye viden i en dansk kontekst. Jeg tror på, at forståelsen af vores kultur, vores traditioner og vores historie er væsentlige forudsætninger for at sortere den nye viden. Hvis vi glemmer vores historie, hvis vi glemmer vores kultur og vores traditioner, så bliver vi rodløse og risikerer at flakke fra den ene tendens til den anden, som rene kopier, der altid ligger lige efter de andre. Kun ved at anskue
på unik viden med erfaring fra tidligere tider, kan vi hæve os over det, som andre kan, og blive endnu dygtigere. Vi skal derfor kæmpe for, at vi i Danmark bevarer og videregiver vores kulturarv og vores historie til de kommende generationer, så vi også i fremtiden kan stå stærkt og samlet under det danske flag og under det rød-hvide flag. Vi skal løfte i flok, så vi hver ser for det allerbedste ud af den tid, vi har her, og så vi kan være stolte af det Danmark, vi leverer videre til vores børn. Tak til Pernille Vermund. Piver de hunde der. Det er